Bayern München mod Schalke 04 i Bundesligaen, og der skal vi jo kigge på det på her, når jeg lige kigger sådan sagt historisk, eller hvad vi har et par kampe. Schalke, de er ikke for skarpe på udebane. Og Bayern München, de gør det, de skal, og ikke mere hjemme i ligaen i øjeblikket. Hvad bliver det her for en fodboldkamp? Ja, og det kommer også lidt an på, hvilken forfatning Bayern vender tilbage fra Lissabon i Champions League. Det er lidt ubekendt for mig i hvert fald. Ja, udebane og hjemmebane, Schalke, omvendt kan man sige, mod sådan halv reservespækket Dortmund-hold, tre kvart reservespækket Dortmund-hold, fik de 2-2 i det her revierderby. Jeg har også noteret mig, at i de indbyrdes opgør på det seneste, der er Schalke kommet til fadet. Så jeg synes faktisk, den har været rigtig svær at greje, den her. Jeg har taget sådan lidt mere, hvad skal vi sige, generelt take på kampen med at sige, at begge hold scorer på Allianz Arena. Ja, så er vi ikke helt enige. For jeg har også noteret mig godt nok, at Schalke, de scorer mål i øjeblikket, men jeg synes også, at Bayern München har formået sådan at lukke rimelig godt af. Så jeg kunne godt forestille mig, at den der dårlige udbanestatistik, den bliver rigtig ringe, når de er en tur på Allianz Arena. Jeg tror, Bayern vinder uden at lukke målet. Så skal jeg være tiebreakeren her. Kom så, Per. Kom så, Per. Tysklands eksperten. Enig med Zach. Tak for det. Ikke overraskende. Schalke har ikke vundet nogle af de sidste 10 indbyrdes. De sidste to er så begge to blevet uafgjorte, og de begge to endt 1-1. De seneste fire opgør, som holdene har spillet, er begge hold kommet på tavlen. Bayern kommer tilbage fra Lissabon med en Champions League-kamp i benene, og Xabi Alonso i karantæne. Seat Kolasinac, han har karantæne hos Schalke 04. Jeg er ikke i tvivl om, at Bayern kommer til at score, men jeg tror rent faktisk også godt, at Schalke kan komme på tavlen mod et Bayern-forsvar, som ikke altid ser lige driftssikkert ud. Så jamen sagt, begge hold til at score. Ja, for at se, hvem der får ret af lidt uenighed altså her i studiet, når Schalke skal en tur til München for at møde Bayern.